juletræ. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træ? Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Ja. Bornholm. Så kom lige med og se, hvad Damtruppen har gjort ved ham. Tak skal I have. Giftes med farmand, for farmand er så rar. Jeg giftes med farmand, for farmand er så rar. Det er sommer, det er sol, og det er skønt. Der smiler hver i solskins og søndags humør. Tak skal I have. Gå 3.000 sort. Det kan jeg ikke læse. Så må hun godt nok være træt. Tak skal I have. Det var dejligt at varme op til jeres julefrokost. Tak skal I have.